Har du lyst til at rykke dig fagligt, uden at rykke dig fysisk? Godmorgen. Så kan du tage en digital ingeniøruddannelse på DTU. Og vil du være med til at gøre en forskel i verden, og blive ekspert i nogle af de teknologier, der skal være med til at sikre den grønne omstilling, så er DTU's digitale uddannelse teknologi noget for dig. Det overordnede fokus på uddannelsen er, hvordan vi anvender grøn strøm, det vi kalder Power to X. Det er en ny vinkel på en kemiuddannelse med et større fokus på at anvende grøn strøm og på at anvende digitale værktøjer. Det du lærer på uddannelsen er omkring kemiske reaktioner og hvordan kemiske produkter kan produceres effektivt. Du lærer også at anvende digitale værktøjer til at optimere og forudsige kemiske processer, samt at anvende laboratorierobotter og programmere dem ved hjælp af kunstig intelligens. Når man arbejder med Power to X, så arbejder man hen mod en mere bæredygtig verden. Power to X handler om at bruge noget af den overskydende grønne strøm, vi får fra f.eks. vindmøller, og omdanne det til X, som for eksempel kunne være brint og andre kemikalier, som vi kan bruge som brændstof og til at lave medicin og plastik i fremtiden. Det er spændende at arbejde med Power to X fra et kemisk perspektiv, fordi det giver mulighed for både at udvikle en teknologi i lille laboratorieskala og virkelig kigge på kemien, og også være med til at opskalere den og se det til at blive til teknologi, som man kan bruge i stor skala. Jeg hedder Sofie, og jeg læser en digital uddannelse inde på DTU. Det gør det muligt for mig at uddanne mig, uden at gå på kompromis med det liv, jeg har valgt at leve. Jeg er startet på en uddannelse senere end de fleste. Det er jeg, fordi jeg har reddet professionelt det meste af mit liv, hvilket har gjort, at heste og ridning har fyldt stort set alt min tid. Jeg lever nok et lidt mere etableret liv end de fleste andre studerende. Jeg har for eksempel købt hus. Jeg lever sammen med min mand, hvilket gør, at muligheden for lige at rykke kollega ikke er den samme som for andre studerende. Jeg tror, min mand ville blive ret ked af det, hvis jeg pludselig pakkede mine ting for at flytte tæt på studiet. Udover den sparede transporttid, så gør den digitale uddannelse min tid meget mere fleksibel. Altså den gør studiet meget mere fleksibelt. Jeg kan tage det med hen, hvor jeg vil. Jeg hedder Glenn. Jeg er 31 år. Jeg er selvstændig, og jeg tager en digital uddannelse på DTU. Der er andre også problemer med opgave 4. Jeg kunne simpelthen ikke få den til at gøre, som jeg gerne vil. Jeg har været på arbejdsmarkedet i 16 år og været selvstændig de sidste 2. Men har set, at jeg bliver nødt til at sige nej til opgaver, fordi jeg ikke har haft kompetencerne til det. Så jeg er nødt til at videreuddanne mig, og DTU var bare det eneste rigtige sted at tage en uddannelse. Men når nu jeg bor så langt væk, så er en digital uddannelse jo bare perfekt. Det er så herovre, jeg studerer. Morgen. Med en kone og 2 børn, så er det voldsomt kærkomment, at jeg kan tage en digital uddannelse på DTU. For de 15 timer, jeg sparer i transport om ugen, dem kan jeg bruge på min kone, den kan jeg bruge på mine børn, den kan jeg bruge herhjemme. Og det er guld værd. Forskellen til en fysisk uddannelse er faktisk ikke kæmpestor. Vi har bare erstattet auditorier og gruppelokaler med digitale undervisningsplatforme. Vi arbejder med 3 nøgleord for uddannelsen. Det er aktivt, varieret og socialt. Aktivt betyder, at du laver noget, når du studerer. Du sidder ikke bare og lytter. Varieret betyder, at vi varierer undervisningen, så man ikke laver den samme ting for lang tid i træk. Og socialt betyder, at det absolut ikke er et soloprojekt. Du lærer mest af at arbejde sammen med andre, både dine medstuderende og underviserne. Uddannelsen er fleksibel i sted, men ikke i tid. Det vil sige, at der er stadigvæk undervisning på faste tidspunkter, ligesom det vil være på en fysisk uddannelse på DTU. Fremtidens arbejdsliv bliver mere digitalt. Det gælder også det ingeniørfaglige arbejde. Ved at tage en uddannelse på DTU får du de kompetencer, som virksomhederne efterspørger.